Hvad fuck har de lavet mere? Hvorfor er det der med Marcel Lisborg Gymnasium? Fuck, de lavede muligt grineren. Jeg vågner op, går i 3. G. Skal lige vurdere, om jeg magter det. Okay, så lad gå, jeg magter det. Godt. Flere piger. Simone, er du... Flere piger. Oppe? Fuck, jeg bliver nødt til at hoppe. Nødt til vennerne på drengen. Der er ille barn i byen, når jeg er brændet. Han er som en mærke i tvangen. Jeg skriger nok 3. gear. Han er kongen. Lytten med det, jeg har badet tøj på. Det var 3. gear lige rigtig på måde at få. Med en lille i hånden. Dobbelt six packs, det er 3. G i ånden. Og drengene ved min side, hjerne er på knæ. Stop the beat og kom med mig. Yeah, yeah, yeah. Nu er det sidste år. Jeg ved ikke om I består. Nu er det som den der UPN der. Nu er det sidste år. De andre årgange har været så. Yeah, yeah, yeah. 3. G. Yeah, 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 yeah. 3. G. Øsen er parkeret. Er det ingen Suzuki Swift, det der? Øsen er parkeret, og lærerne bitcher med. Nu er det tid til skole, jeg er færdig med den der. Vi har høj arbejdsmoral, når vi lyser et integral. Et forpral, men undskyld fru lærer, jeg gør det oral. Om det stand til universum, det er os, der skal herske og på champagne. Det sidste tema. Den har der betalt promovering. Oh no. Træner med 3. F adel. 3. F. Avi, I er GOG. I er GOG. Vi er populære værelser. Avi, I er GOG. Ja, vi er GOG. Som om vi kun har en dag tilbage. Avi, I er GOG. Skal du have den der Mads Christian, eller ikke? GOG. Ja, vi er GOG. Skud ud til TV, baby. Avi, I er GOG. I er GOG. Vi har aldrig dårlige dage. Vi skal hen på GOG. Hvad så, MC? Hvad så, mand? Hvis du fik at vide, at du kun havde en dag tilbage på GOG, hvad ville du så gøre? Jeg tror, jeg ville røve hele kant og sige, fang mig. Hold på det med dig igen, de kan rende mig. Sidste måltid på bagel står, ja. Yeah. Fuck Sandra, tag ned ad træen. Stod i bare kassen ud af 3. Y. Snyd i og prøv at blive taget, råb, tag en ny. Ja, vi lever livet på GOG, ligesom en Mary. Hovedet op i skyen, i sit 12-tal, må jeg sige. Første G vil have vores auto, ja. Yeah. For hele skolen ved vi, I er GOG. I er GOG. Kom over og pack up, eller hvad? Jeg fucker fra at være. Evi, I er GOG. Ja, vi er GOG. Johannes smiler, kan ikke mere. Evi, I er GOG. Ja, vi er GOG. Tak fordi 8 hamser. Tak fordi 5 mennesker. Evi, I er GOG. I er GOG. Ikke mange dage tilbage, men vi er GOG. Der er mobile penge. Lad os lige skifte sang og få sagen til at gå mok. Det er jo ikke sangen eller videoen, der er vigtig. Det er detaljen. Ringer lige til Stine, spørger om stilen er i orden. Det er ikke sproget, der er vigtigt, det er begreber. Vader ud af skolen, smider noterne på jorden. Selvom alle lærer, tror jeg er en stræber. Ruller op i bilen, og alle Stine lægger stilen. Alle gutterne, de kigger, de vil lave det. Bænker, hun kan lide det. Urkræft leger lidt med beatet. Vokal, lukker på vokaler, det er en banger. Det er en banger, det er en banger. Yeah. Ulæg fyrer en Tesla. Kender hun et stykke for GOG? Tog fyrer en snul, ja. Ned på båden med en dul, ja. Vi råber det slut nu. Hvad der ind på klub nu? Dr. Love, det koger. Indtils på vores blå bogs. Baby, ja, yeah, ja. Yeah. Se detaljen, se detaljen. Stine f***, bitch, jeg flexer i Italien. Hvad fuck? Det er detaljen, det er detaljen. Ja, jeg bollede i det Japan. Jeg tror, hun var fra New Zealand. Porschen, den blev pakket, der blev stakket, der blev kakket. Nu det wang hver dag, døgnen rådner op i pakken. Så er det lige fast Porsche, eller hvad? De er chokeret. Og hvor god vi er fagligt. Bare se vores karakterer. 3. F fejler aldrig, ja. Ej, det er det hver dag. 12 hver dag. Vi får
bare 12 hver dag. Ja, yeah, vi får bare 12 hver dag. Den er blevet lidt federe nu. Det andet, det var ikke så stor fan af. Den her del af sangen, den er fed nok. Vi får bare 12 hver dag. Janne sejler ligesom Mærsk. Fuck, så Niels havde en kæreste. Og jeg skruer en lærer. Hvem sagde gymnasiet, det var svært. Hovedet ud af soltaget dag. Outfittet ligner noget for modbladet dag. Bandlys for alt, det var hebra. Man kan godt mærke, at I har for meget fritid i nær Rungsted og Hellerup og sådan noget der. Nu er det bare at synge. Jeg kan godt bolle alle pigerne i den video der, mand. Altså Daniel, det siger ikke rigtig så meget, for du kunne bolle alle piger. Uanset alderen da. Bare svaret af fredagen. Pool party, hele holdet, vi er varme, vi kan twerk, vi som Miley. Ey. Pool party, vi har hot dogs på grillen, hey. Se mig. Vi ved, hvor vi har det fra. Gennemsnittet ingen andre. De er chokeret. Og frutet er så dejligt, ja. Bare se os. Flemming Efterskole, en af de største efterskole i Danmark. Sådan noget rigmands gym. Det er det hver dag, swing hver dag. Nu er det bare swing hver dag. Så er det bare... Vi er helt væk hver dag. Er det her ikke 2-4-500, det der? Kæft, en flexer bil, mand. Altså, det er da sådan en kind of, den er fucking dyr, men jeg forstår ikke, hvorfor. Bare swing hver dag. Altså, var det så Porsche i midten, eller hvad? Jeg kan ikke se, hvad det er. Er det Porsche, eller hvad? Det må være den der Porsche, der de også har lånt. Fiat 500 er en min far mange penge bil. Ja, true. Sådan nogle rige forældre, der giver deres datter en bil. Det er legit en Instagram babe bil. Så hvis jeg forstår det ikke, en Fiat 500 er det grimmeste pis, især ind... Altså, nu siger jeg noget, ikke? Er vi enige om, Fiat 500, det er det, man plejer at kalde for en kvindebil? Er vi enige om det? Det kan ikke være et tilfælde, på nogen som helst måde, at cockpittet ingen inde i en Fiat 500 ligner et gammelt komfur fra 90'erne. Det kan simpelthen ikke passe. Altså, det kan ikke være et tilfælde. Det kan det ikke. Det kan ikke være et tilfælde, at den kvindebil over dem alle ligner et fucking komfur indvendigt. Det ligner et komfur. Det kan ikke være et tilfælde. Kvinder i køkkenet. Ja, ja, det hænger... Det er Fiat, der er nogle sexualizer her, ikke?